den her video. I dag, der vil jeg bare lige lave sådan en viser et helt nyt bord af mine kaniner. Som, hvis I går ind og ser min allerførste video, så kan I se, hvordan bordet så ud. Men nu vil jeg egentlig bare vise det. Det er som sagt et legehus med en udgang. Det er Sky. Men cute. Okay, man kommer ind der i døren her. De brutter og sådan noget derovre. Så kommer du ind her, og så er de mad, og der, og så kommer de ind og ud der. Sådan derude. En kæmpe indgang derude. Rundt her. Og der har de sådan noget... ja, nu tænker jeg bare lige på hest, men det er det jo ikke. Nå, hun forsvandt igen. Så har jeg lavet det her helt nyt. De har en lille sti her bag. Og så er der noget der for at holde Marine. Hej med dig. Og så har jeg lavet det her. Jeg synes det er så cute. Så sådan noget ud. Sådan. Jeg vil rigtig gerne have nogle følger og abonnenter og sådan nogle ting. Jeg synes bare, at nogle gange det kan være svært at få det. Og ja, jeg viser ikke ansigt endnu. Det har jeg desværre ikke lyst til at gøre. Og der er flere grunde til det. Fordi jeg er bange for at få hate. Men når vi når op på 50 abonnenter, så går jeg live. Og ja, så kan I stille mig en masse spørgsmål. Men jeg tænker faktisk, at jeg vil lige trække en lille tur med dem. Med en af dem. Det er Sky og Mille. Men ja. Jeg vender lige tilbage igen, når at jeg har fundet en kanin til... Ja, I kan bare komme ind og hente en kanin til bagefter. Eller det lige meget. Jeg finder ud af det på et andet tidspunkt, så vi ses. Hej, det var bare sådan en lille roomtur.